Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Group. Ja, nu smutter jeg til Vorbasselmarkedet sammen med Emse og Juba. Det bliver så nice, nice og hyggeligt. Det er rigtig, rigtig varmt udenfor. Og som I kan se, nu rykker jeg lige herover. Lige herover, der kan I se, at jeg har lige fået noget god robrødsmad. Det gjorde jeg her kl. 12. Og det var super nice. Så ja. Og ja, hvad vi skal, vi skal bare kigge rundt. Se hvad de har. Måske shoppe lidt. Selvom vi ingen af os har nogen penge rigtigt. Men det er hyggens skyld, vi er her for. Og mødes med nogle venner deroppe, og ja, bekendte, og snakke, og hygge, og drikke, og spise, og hvad vi nu gør. Så ja, så udover, vi har en anden by, derude fra motorvejen nu. Og det er rigtig, rigtig dejligt at komme lidt ud. Kæresten, hun er hjemme og slappe af sammen med Balder. Så det er også rigtig, rigtig hyggeligt. Så det bliver rigtig nice. Så lad os gå videre. På Vorbasselmarkedet bliver rigtig, rigtig nice. Og jeg skal møde med mine venner. Og de andre, som kender mig fra TikTok og YouTube. Og ja, det er længe siden, jeg har været på Vorbasselmarkedet. Mange tak! Og det bliver rigtig hyggeligt. Det ligner ikke som, at der er mange mennesker. Der er rigtig mange parkeringer ved biler. Der er faktisk mange parkeringspladser. Ja, faktisk. Jeg tror aldrig, de går ned med parkeringspladser. Det tror jeg ikke. Jeg synes, i sidste år var det svært at finde. Det var det. Det tror jeg gerne, da. Så skal bare huske, at vi holder ved gul. Ja, god idé. Vi skal lave en gul selv på vores bil, så ved hvor vi har den. Der var der en, lige ved siden af den anden. En bil. Bakning! Ja! Så. Så går du ud. God, Juba, du er sgu god. Ja, det er rigtig varmt. Puha. Så nu er vi i hvert fald på vej ind i markedet og hygge os. Vi er lige kommet sted ud af bilen og på vej derop. Og det er rigtig hyggeligt. Så... Ellers så skal vi ikke så meget udover at shoppe, og jeg ved ikke, jeg har ikke nogen penge rigtigt. Det brugte jeg lidt på, lidt for meget dengang. Det var ikke en baby. Så. Jeg er til markedet, og jeg er faldet på det første... Bod, hvor man, der er nogle rigtig, rigtig fede t-shirts med Michael Jackson og musik og hunde og ulve og kendis og alt muligt. Så det bliver rigtig, rigtig nice, nice. Og ja, så det er en fed butik. Thank you.
købe sådan en her. Der gør sådan, at vi skal prøve at smage det. Hvad? Hvad siger du? Hvad er det? Det er sådan en med Carolina Reaper. Den er... Det er den størrelse 6. Det er ikke med på den skala, der var til. Nå. Ej, okay. En Carolina Reaper. Hvad skal vi bruge den med? Med en ske, en te-ske, og så spise det ren. Det lyder som en god idé. Oh my god. Skal vi kan overveje det. Vi kan altid vende tilbage her, hvis det er. Ja, det kan i hvert fald. Ja. Vi har kun lavet af salt og vand, så det er lavet 100% naturligt, ligesom inde i vores krop. Så for lige at vise, at det virker på dig, så prøv at tage dine hænder sådan her med strakte albuer. Yes. Og så pres ned af alt, hvad du kan. Strakte albuer, og så pres ned af alt, hvad du kan. Det kan du ikke, vel? Prøv at gøre sådan der. Så hvis jeg nu gør sådan her, så kan du se, at det kommer over. Ja. Det er svært at stå imod, ikke? Jo. Godt. Prøv lige at vende dig rundt. Prøv at tage dine hænder herude til siden. Har du nogle skader oppe i ryggen eller noget? Nej. Hvor langt kan vi så med fælles hjælp få dine arme bagi? Bare sig af, når det er nok. Au. Der. Kan du se nogenlunde, hvor dine arme er henne? Nej. Godt. Prøv at vende dig rundt. Sidste test. Prøv at stå på et. Og så tag den der arm ud i stræk, og så bare hold den i stræk. Så prøv lige at se, at hvis jeg bruger en finger omkring din albue, hvor meget det skal til at få dig ud af balance. Du må nok bare sige det, kan du se. Og prøv bare lige at holde den derude, så prøv lige at se, hvis jeg nu gør. Ja, bare hold den i stræk. Ja, det er godt, se. Godt. Så, vi har fire punkter i dag. Ja. Her, svært. Det her, pænt umuligt. Det her, ikke så godt. Men prøv lige at vise dig, hvor hurtigt det virker. Det her er naturligt. Det er ikke farligt. Men det er kroppens egen doping. Så for at se, hvor mange kræfter du får nu, skal bare lige ramme nogle mavebaner. Der sidder nogle optagekilder til det her, lige her. Og kroppen ved jo, hvad det er. Fordi din krop producerer det her livet igennem, indtil den sidste dag, vi er her. Og det gælder også på den modsatte side, på den øverste ryghvirvel. Det er også en optagekilde. Det kunne også være under fødderne, eller solar plexus. Der ved din krop jo ligesom ved det her, at din krop producerer jo ikke fiskolie. Nej. Den producerer det her. Prøv at sætte hænder og alle. Så prøv at presse ned af alt, hvad du kan. Kom så, Juve. Prøv at gøre sådan noget. Husk, hvordan det var. Ja. Hold da kæft. Ej, det er vildt. Du er nærmest syg med mobil. Ja. Hold da. Prøv at stå på mit ben. Og så tag den arm ud. Hold den i strakt, ikke også? Jeg kan faktisk bare til. Hold da. Virker det? Ja, det virker faktisk bare rent hurtigt. Hold da. Vildt. Ja, faktisk. Sådan. Det er det utroligt. Og det her er kun for at vise, at det er rigtigt. Med vægten, han gør det voldsomt nu, og så bagefter, når vi har gjort det der med cremen, så bruger han ikke så meget kræfter på det, og så laver han skuespil, at det var hårdt. Og fordi du gjorde det der med armene, det var fordi, at han hjalp dig der sidst jo. Ja. Det gjorde han ikke før, sådan på den måde, han trak dig mere op. Hvad? Men, ja. Jeg ved det ikke. Så. Vi lige nede at prøve nogle produkter og høre lidt og sådan ting. Jeg er lidt sådan skeptisk. Jeg ved ikke rigtig, om jeg skulle stole på det, eller om jeg skulle... Fordi de må ikke sælge det som medicin. Jeg ved ikke, de må sælge det som tolk... Hvad hedder det? Kosttilskud hedder det. Så ja, nu går vi rundt her. Han snakkede godt nok meget og forklarede mange ting. Så det bliver lidt hyggeligt. Og vi skal fortsætte og kigge lidt, hvad de ellers har i Vorbassemarkedet. Det er måske lidt for stærkt. Og så kan vi sige med det.
Sriracha? Ja. Det er fordi, vi laver sådan en YouTube-video nogle gange, hvor vi spiser stærk mad. Nå, men så kan det simpelthen godt være, at I bare skal ud i den. Det kan jeg godt. Er det rigtigt? Skal vi tage den? Ja. Okay, lad os bringe ud i den. Er det den der blot? Jeg prøver den der spicy mango. Ja, det kan jeg tro. Og vi prøver den der blot. Ja. Hvad er det? Hvad er der i? Carolina Reaper. Den Carolina Reaper. Oh my god, Juba! Hvad er det, der skal den ud i? Den. Ja, den der. Hvad for en? Den der. Ja, de der nødder, de er jo på træ. Ja, de er jo på træ. Hvad, han skal ikke være alene, jo? Ej, I skal lige have samme situation, tænker jeg. Ja. Oh my god. Det er vildt. Er du klar? Ikke rigtigt. Nå, skål. Skål, 1, 2, 3 nu. Nå, hvad synes I så? En ro. Mm. Er den stærk? Ja, lidt. Den skal bare lige komme lidt. Hvad siger du? Godt jo. Tak for smaget. Det er en stærk i to. Oh, ej, det var det ikke, Tove. Er det dig? Hvad er han med? Ja. Kan du bare have mig? Ja, tak. Han er med. Ej, skal for mig. Så, Juba, var den slem? Nej, det vil sige, jeg har prøvet det der værre. Ja, okay. Det har du også. Ja, det har vi. Det var hurtigt, den der. Ja, den slår rigtig sådan her, ja. Nå, så tror jeg, vi skal... Det er nogen, der skal have noget mad. Nå, så får man... Så har man købt en rullekebab til 85 kroner. Jeg snakker ud i opkanten. Skål. Så. Nu vil vi gå videre og kigge. Det er rigtig sjov. Du er sikkert bange for den, at der er ved at risikere den. Ligesom du risikerer den, stiger du den hårdt, så I så føler dig ved at falde ud. Er det rigtigt? Så kommer du fra det der. Ej. Det er bare meget sjovt. Okay. Oh my god! I...
til. Vi noget at glæde os til. Vi har købt durian chips, og vi har købt nudler, som vi skal lave til vores video, når vi skal smage Old Duck med habanero lime. Den har jeg ikke prøvet før, så det bliver rigtig, rigtig fedt at prøve. Men durian er jeg nok lidt skeptisk over, fordi den har jeg hørt er lidt af skraldespandssmag, eller... Ja, i hvert fald hvis man spiser for den oprindelige frugt. Det er den her, jeg snakker om. Ja. Og det er en skraldespandsfrugt, der siger, at det smager rigtig ikke særlig godt. Så. For helvede. Hvad er det? Jeg laver fisk. Nå, det spiser jeg også derhjemme, eller ikke derhjemme, hos min far gør. Han spiser nogle fiskestang, fiskeslik der. Vil du have en jalapeno? Ja.
Det gør den helt sikkert. Det mm. Mm. Prøv bacon. Prøv bacon, ja. Hvordan er den? Okay. Vi gør sådan, hvad den er. Ja, den er god. Er det godt? Ja. Den næsten smager ligesom en ged. En ged, hvad hedder det, sådan noget... gedkød. Eller hvad er det, fårekød? Ja, godt. Så er vi på vej hjem, og det har været rigtig hyggeligt at have trupperne med. Og det jeg har fået købt til mig selv, det var faktisk sådan en, hvad hedder en vinkekat. Og det er sådan en lykkekat. Og den er rigtig sød. Jeg har bare lavet det af plastik, og ja, den er sød, og den repræsenterer lidt min far fra Vietnam og den asiatiske kultur og det. Og så har jeg købt noget, der er kinesisk, ja. Og så har jeg så købt den her Stitch-pude med en lille fugl på, synes det er det. Er det ikke også Vietnam? Er det ikke også en del af Indokina? Det tror jeg nok, det har faktisk ikke forstanden på. Så en rigtig fin pude, det er til min kæreste, og det bliver hun rigtig glad for. Og så tror jeg i hvert fald, at jeg vil slutte af i den her video. Og fordi at i morgen skal jeg lave en challenge, eller jeg ved ikke om det er challenge, bare en, hvor man smager på en eller anden nudel, som jeg viser før, og så den der durian chips, oh my god. Det bliver ikke godt, men det bliver rigtig godt. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og følge mig. Der var gas i. Så I kan blive del af Wicked Man's Crew. Til vi ses. Hej hej.